Er du klar, hvis krigen rammer? Ved du, hvad du skal gøre, hvis sirenen lyder? Ved du, hvad du skal gøre, hvis sirenen lyder? Ved du, hvad du skal have med i evakueringsrummet? Et par underbukser, hvis der skulle ske uheld. Ved du, hvad du skal have med i evakueringsrummet? Ja, man skal have nødproviant og nødration af drikkevand og varmt tøj og sovepus og tæpper, og så skal man have radio med og forbindingskasse og medikamenter, og så skal man have underholdning og så den pjece, der hedder Hvis krigen kommer, og så skal man have nødtoilet og toiletpapir, så skal man have vand, sæbe og vandfad, og så skal man have nødbelysning. Ved du, hvad du skal gøre, hvis du er udenfor, når sirenen lyder? Ved du, hvad du skal gøre, hvis du er udenfor, når sirenen lyder? Og husk altid at søge i evakueringsrummet.